Vestre Kirkegård er Nordens største kirkegård, der blev indviet tilbage i 1870. Dengang blev Vestre Kirkegård indviet på en tidligere mark, og det kan man også se på kirkegårdens vingede form. Tilbage i 1870, der var hovedvejen Bavnehøj Allé, som går centralt ind på kirkegården fra øst, og her der fandtes så den tidligere kirkegård. Den lå ret centralt på kirkegården, hvilket er ret atypisk, da man normalt har startet kirkegård i et hjørne og så stykket ud bid for bid. I dag der ligger Vestre Kirkegård i København, hvor vi er heroppe i nordøst, i Nordby. I nordøst har vi Vesterbro. I syd er der Sydhavn. Og i nordvest der er Valby. I 1981 der bliver kirkegården anlagt ud fra en helhedsplan, og det gør den af H.J. Holm, der var arkitekt, og C.A.M., der var brolægger. Planen af kirkegården den blev nyklassicistisk, for der blev lavet en masse rene lange linjer i form af alléer. De alléer de er placeret sydøst på kirkegården. Der kører en stor lindeallé, som hovedvej ude i periferien her. Og så hernede midt på kirkegården, der findes det område, der hedder Stjernevejspavillonen, hvor der i dag er anlagt kirsebærallier, der danner et kryds. Og under dem er der her en avnbøgeallé med almindelig avnbøg. Og så kommer der så en allé sydlig, der bryder lidt med symmetrien, men er en søjleavnbøgeallé. Så forløber sig sådan her. Nord for Stjernevejspavillon, der er ikke nogen allé, men det tyder på, at der tidligere har været, i og med, at der herude på Bavnevangen i dag er en lindeallé, og der faktisk også er rester tilbage fra det, når man kommer ind på kirkegården i dag. På Vestre Kirkegård, der falder topografien 15 meter fra nord til syd, men det har plantegningen faktisk taget ret godt hånd om. Et eksempel, hvor man ikke bemærker, hvordan terrænet falder, det er her i nord, så man tager et snit ind her. På det her snit, der kan man se, at vi har Nordre Kapel, som er kapellet i nord. Foran der er der en lille busk, og foran der så er der så en plæne, der måske mindst er langsomt skråner ned, og pludselig ret bredt skråner ned imod søen, der hedder Det Røde Hav. Søen dykker også ned og bliver dyb her. Den findes nærmest i en gryde. Og her er der en meget stejlere skrænt opad, hvor der kort kommer en sti. Og så kommer ligesom sådan en stenhøj, der går, hvor efter at området går ned og bliver til en dal med birketræer. Og så topografien hæver sig igen og kommer op. Her på tegningen kan man faktisk se, at der er lavere her, end der er her. Og det er en af de smarte måder, hvor Vestre Kirkegård har brudt symmetrien, altså gået væk fra den nyklassicistiske, og samtidig også givet noget spænding og løst det her med, at man ikke føler, at man går ned ad bakke, når man går mod syd. Der er ret stor kontrast i områderne på Vestre Kirkegård, om det er skov, eller det er lund, eller eng. Hvis man er heroppe i nord, kan vi tegne en snit sydgående her. Her er der skovbevoksning, og gravene står meget tæt. Der er træer, som giver til mindre beplantning, som markerer en lille sti, som hurtigt går over til mere beplantning, bliver til et mausoleum med sti her, og sti her, og grav her, og her. Et andet eksempel, det er nede sydpå, det forløber sig således. Først plæne, så kommer der en lindeallé bakke her, så er der en enkelt gravsten, så lidt rum igen, inden det går over og bliver til en massiv kompostbunke. Der sætter kompostbunken igen med en sti. Jeg har nu markeret Vestre Kirkegårds to vandområder, hvor jeg nu vil tegne snit igennem det lille ud til højre, der kaldes spejlbassinet i Urnehave A. Det er et af de rekreative områder, der samtidig er en kirkegård, hvor man går fra sti til hæk, og så en terrasse, en terrasse, en terrasse, daler ned imod et bassin, og så igen opad, terrasse, terrasse, terrasse og hæk. Det
Det er de mere stringente områder på kirkegården.